Velkommen til sporten, hvor vi blandt andet skal møde nordjyske atletiktalenter ved DM i indendørs atletik i Skive. Stor nedtur for AB Ishockey her i eftermiddag. Et hjemmebane-nederlag på 3-5 til Odense Bulldogs betyder med stor sandsynlighed, at kampen om andenpladsen i grundspillet er tabt. Sådan ser det ud, når AB lige har tabt en vital kamp. En kamp, som ellers kunne have sendt holdet af point med ærkerivalerne for Herning på andenpladsen, og meget tættere på retten til at vælge kvartfinale modstander som nummer 2. Det er selvfølgelig bedre i et slutspil, der kommer så højt op som muligt. Ikke? Jeg tror også, at andenpladsen den er rimelig langt væk nu. Ikke? Det begynder ellers godt for de røde. 1, 2 og 3-0 i løbet af få minutter i slutningen af første og starten af anden periode. Men pludselig taber AB'erne farten i skøjterne og lukker Odense ind i kampen. Det hele går galt, altså vi byder dem ind i kampen. De får en 3-4 friløber i starten af anden periode også. Altså, det er som vi glemmer at spille, og vi tænker bare på, at vi skal lave 4-5-6-0 også i stedet for. Så. 35 minutter senere er den totale nedtur en realitet. Scoring i tom mål og sejr til udhold på 5-3. Det betyder da, at vi skal arbejde hårdt i alle 60 minutter, har vi nok fundet ud af nu. Ikke? Og det er vel det, jeg siger, at det er måske heldigt, at det kommer nu her i slutningen, inden vi skal ind i slutspillet. Altså. Men nederlaget er andenpladsen kun teoretisk. Og den øjeblikkelige tredjeplads kan også være fortid, hvis AB ikke vinder de sidste 2 kampe i grundspillet ude mod Herlev og Esbjerg.